næsten, det er lidt længe siden, jeg har lavet videoer. Til at starte med vil jeg faktisk gerne fortælle jer, hvorfor det er, jeg laver videoer, og hvad jeg egentlig hedder, og alle de der ting. Fordi I ved faktisk ikke, og jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg hopper sådan her. Fordi I ved jo egentlig ikke særlig meget om mig, gør I? Og i hvert fald hedder jeg faktisk Katarina. Gosaruba, som I sikkert ikke kan udtale. Gosaruba. Jeg tror, I lærer det om et par år eller sådan noget. I kender jo mig ikke særlig godt, for jeg har postet 2 videoer. Nej, flot, Katarina. Nej, flot. Som sagt er jeg 14 år, og det har jeg vel set i den der beskrivelse om... Fortæl om dig selv. Og så har jeg også skrevet... Jeg er en pige på 14 år, jeg kan godt lide at lave lektier og sådan noget. Nej, okay, det har jeg så ikke skrevet. Jeg har gået til nogle sportsgrene og sådan ting. Jeg har engang gået til hiphop, og for et år siden faktisk, så sluttede jeg med at gå til noget, der hedder... Joey Jensen. Og så fik jeg lyst til kakao. Og så stoppede jeg. Men jeg spiller stadig håndbold, så det er meget sjovt. Så jeg har gået til håndbold i 5 år nu, så jeg er mega glad for at spille håndbold. Så. Har jeg noget rundt om munden? Hvor er han? Jeg har da ikke. Hvor du lurer, mand. Skal jeg bare gå hjem nu, okay? Så jeg er helt vild med musik. Som for eksempel... Barbra Streisand. Måske ikke helt så meget det, men der er i hvert fald en fed gruppe, jeg rigtig godt kan lide. Og de hedder selvfølgelig LMFAO. I'm sexy and I know it. Okay, jeg tror, jeg har fortalt nok om mig selv nu. Jeg kan nå at snakke mere om drømmen, fordi her på det sidste har jeg haft nogle mærkelige drømme, så... Men jeg ved bare ikke helt, om vi har tid til at snakke om det. Jeg ville ønske, jeg havde et bedre armbåndsur. For jeg kan faktisk huske en af mine drømme... Don't run. Det var så en meget underlig drøm, jeg fik der. Skal lige sige, at jeg håber ikke, at jeg får sådan en drøm, og jeg har aldrig haft. Barbra Streisand. Streisand.